Mund kan på. Du skal op nu. Jo, vi skal afsted til Frankrig. Ja. Vi skal pakke, jeg er i gang med at lave mad. Og vi kommer til roast beef, vi kommer til bacon, vi kommer til æggesalat, vi kommer til tunsalat, roast beef, alt muligt. Så lad os køre til Frankrig. Ja. Så vi er bare til Frankrig. Jeg er lige vågnet sådan rigtigt. Ikke også, skat? Ja. Og vi har pakket bilen med alle de nødvendige ting. Det vil sige husholdningstaske, min taske, Majas taske, sengetøj, ekstra vest, snotpapir, juice, drinks, alt muligt. Hvis vi ikke kigger i handskerummet, så skal vi tage en tur. Er I klar til at se det mest loaded handskerum i verden? Book! Would you look at that? Red Bull, Monster, Red Bull, Red Bull. Capri Sun, så ligger der en kok jo derinde bagved os. Mega rart, der er køleskab her. Vi har også fået terningerne, de obligatoriske terninger, dem skal man altid have, når man er ude at rejse. Det er super vigtigt. Og så om bag, der har vi gjort klar til, at man kan, husen kan sidde og redigere på sin bærbare, eller jeg kan sidde og redigere, fordi det her det er min 230 volts converter. Og så har vi sengetøj her til den, der ligger bag. Så den, der ligger bag, han kan sove lige så tosset vil, eller hun kan sove lige så tosset de vil. Imens det bliver kørt herfra. Og jeg er lidt forkølet, fordi jeg har lidt hårdt jetlag, som har resulteret i, at jeg er blevet en lille smule snottet og lidt forkølet. Men det skal ikke stoppe os i at køre 20 timer. Like that. Så er vi sgu klar. Nu skal vi afsted. Vi har tjekket alting. Vi har pakket alting. Jeg er stadig lidt forkølet. Musa han er sådan lidt jetlaggy. I'm a jetlaggy. Jeg er jetlaggy. I am. Og skat er også klar. Gå op, hun. Der har vi GPS-signalet. Det er cirka 1946 km. Vi er dernede kl. 15.14 lokal tid. Og så er det Storebæltsbro. Ja, så er vi kommet til Lillebælt. Der er stadig 1815 km tilbage. Humøret er semi. Maja sover. Nu passerer vi grænsen til Tyskland, og der er stadig 1711 km igen. Og vi er pisse bange. Vi er i Hamburg. Det kan man se på den her kæmpe havn, mand. Det ser fuldstændig sindssygt ud. Vi er ret langt ned i det tyske land lige nu. Vi kommer ud til noget, der begynder at minde lidt om Frankrig. Og der er cirka 1285 km igen. Og Maja, hun er lige vågnet, og vi har lige tanket diesel, og Musa han er stadig vågen. Vi har lige været nede og købe en lille latte, en lille to go, shit so good. Og mit hår ligner stadig pis, og jeg er stadig fucking syg. Men det, vi kører, vi klarer den. Would you look at that duck? Det er virkelig flot hernede i Tyskland. Det ligner slet ikke pis, som jeg troede. Den tog, der er vild. Kraften ned med det smart, altså jeg har nogensinde gjort i mit liv. Jetlag og en god gang sygdom fra Los Angeles. Og så lige køre 2.000 km til Frankrig, det er smart. Lige nu der er vi oppe i nogle bjerge et eller andet sted. Og det er fucking koldt. Totalt klar på Frankrig. Der er stadig 9 timer og 30 minutter til vi er der. Så er der kun 990 km til, ja. Når jeg har snotnæs i 10 timer. Jeg gider altså satme ikke mere. Der har været 800 km til nærmest noget. Tror jeg. Ja, 160. Vi har ramt Frankrig, jeg er stadig fucking syg. Ja, du kan bare være. Så har du kørt på alle dine lydklip. Jeg har det fucking nederen. Virkelig syg og dårlig. Og Musa er også begyndt at snøffe lidt. Det er LA Frankrig-syndromet. Det er simpelthen ramt os hardcore, og jeg har det så dårligt. Jeg har det virkelig dårligt. Der har stadig været 500 km endnu eller sådan noget. Ja. 500? Nej, 700 og... Ej, lad mig sige det. Der er 300 km igen. 146. Mit fordøjelsessystem er brudt sammen. Og jeg har... Det er bare solbriller på, ja. En mild hovedpine, en lidt svin i røven, og så har jeg kvalme. Og så har jeg virkelig tilstoppet næse, og en lille smule feber, tror jeg. En lille smule. Er det feber? Ej, det er 30 måde. Og vi er der om 300 km. Yes, ej, det kommer pisse. Ej. Jeg tror nok bare aldrig alarm, så der er gået helt galt. Der er virkelig gået noget helt galt her. Skal vi køre bilen, ikke? Det var sådan, skal jeg have det. Men nu er vi i hvert fald kommet til France, prøv at se her. Så. Nu er der kun 50 km tilbage. Husum Zuma er død. Maja, hun er vågnet. Jeg er stadig mega syg. Så er vi kommet til Frankrig. Jeg er fucking smadret. Altså som er virkelig smadret. Jeg tror jeg har kørt 1500 km. Og så har Maja og Husum lige kørt det sidste, fordi der kunne jeg sgu ikke mere. Nu har jeg lige parkeret bilen i de her skumle små gader, og nu skal jeg ned til huset med shampoo. Så jeg kan komme i bad. Og så skal jeg lige sove en lille fiesta, tror jeg.
Det er næsten helt sikkert. Det er morgen. I Frankrig klokken er 10. Vi har sovet lige siden vi kom hjem i går klokken 16. Så vi har virkelig udhvilet. Jeg er stadig lidt smadret. Jeg har virkelig hovedpine. Og så er jeg stadig en lille smule forkølet. Men i det mindste, så er min kæreste rigtig smuk og dejlig. Mm-mm. Det er godt. Prøv at se hvor smuk hun er. Oh. Det er et lille nuttet rundt fjes. Nå, der bomser der. Og bomser i det. Ej, nej, hvad skal du gøre? Vi kommer ned til stranden nu i France. Og vi har lige haft sådan en off-day, fordi jeg har været syg. Og nogen har haft sådan et jetlag og sådan noget. Husum ligger lige herovre til venstre for mig. Nøgen. Mig ligger herovre. Nøgen. Det er blevet strandtid. Og nu skal vi vandet. Jeg kan godt tænke mig at se, hvem der kommer først på 103, så vi går. Okay, Husum han er faldet i søvn. Og så tænkte jeg, vil lave en lille prank på ham. Så når han vågner, så har han meget en fed pik på ryggen. Hvad er der sket? Du har en hånd siden. Hvor er det her? Der. Philip han har fået solskålet hele sin ryg. Ej, simpelthen dog. Jeg har ligget og sovet sådan her. Så nu har jeg fået 3 mini-pikke på ryggen, eller hvad? Du har også den herovre. Det var det prank, jeg ville lave for musikken. Du har også den herovre. Nej! Og nu, rundvisning af hytten. Tita, tu cuerpo y carita, pil morella. Jeg vil super gerne lige vise jer vores hus. Og her i Frankrig, vi har nemlig lånt min bedsteforældres hus. Det her, det er huset heroppe. Alt det her ejer vi helt rundt. Her er der den lille terrasse. Så man kan gå på, man kan tage hygge på der, drikke noget vin, chill, drikke 1000 vin og sådan noget. Her er vores anden terrasse. Høje, høje bjerge. Kan se, der er appelsin lige der. Køkkenet! Fransk! Gas! Det er derfor, de snakker så underligt. Køkkenet er ned, ja. Espressomaskine. Og herovre der er en vask. Dansk vask. Her der har vi stuen. Stue. Mærkelig spejl. Her er der en sofa. En kamin. Så er der en sofa med. Hej. Hvad så? Går du på vlogger? Ja, jeg lavede lige sådan en video. Altså sådan, er det en house-tour? Ja. Altså en fuld house-tour, altså en fuld video, eller bare et klip? Nej, det er bare et segment. Det var tak for det sport. Det er super nice. Det er sofaen og muse lige her. Sofa-bord. Så har vi fladskabs-tv. Og fordi der er lortinternet i Frankrig, så har vi DVD-film. Det sidste nye. Så bevæger jeg os lidt heroppe af. Så kommer vi op ovenpå. Nej, men hvad så? Hvad laver en video? Er det en house-tour? Ja. Altså en fuld video, eller bare et segment? Trappe. Her, badeværelse, det her. Herude, der sker det. Der er... Nej, men hvad så? Hej, Husum, hvad så? Hvad? Ja, laver du en house-tour? Du, hvorfor har du dyne på ude på lokummet? Er det et segment, eller sådan en fuld video? Det er et fucking segment. Hvad skal du her? Jeg forstår ikke. Altså, jeg skal bare lige vise huset, mand. Jeg kan godt lige klare det. Afløb. Herover har vi vasken. Fransk vand. Lokummet. Og så går her ind, så har vi herinde bad. Nej, men. Laver du bare en vlog? Eller en house-tour? Ja, du laver. Vi går videre. Ned ad trappen her. Og op ad trappen her. Og så er der en dør. Ind til det her værelse. Jamen, hvad så? Hvad har du noget herinde? Det er det bøjleskabet. Der er en elflusmækker. Fuck, den skal vi lege med senere. Fransk elflusmækker. Skal vi lige tjekke, der er også jomfruskab herinde. Hey man, hvad så? Laver du vlog? Hvad sker der, mand? Lad være. Herinde, der har vi vores soveværelse. Hey man, hvad så? Laver du en house-tour? Ja, skal det er bare et segment i en video, mand. Okay. Det er ikke en hel video. Ja. Det herinde, det er mig og mig her soveværelse. Skal der ikke noget, eller? Det her er en action, sker den franske hygge. Franske ting sker på fransk. Det her, det er udsigten. Ud over alle husene. Man kan lige se klipperne derude i baggrunden. Er det en klip? Ja, det var en klip. Super lækker. Og så er der orange appelsiner, som man har lyst til det her morgen og sådan noget. Det er mega lækker. Klokken lige nu 8:30 i Lasagne. Byen i Frankrig, den hedder Lasagne. Men det lyder meget bedre at sige lasagne, fordi vi er danske. Og så står pølse noget og sådan noget. Vi skal videre til Frankrig i dag. Nej, vi skal videre til Paris i dag og tjekke byen ud, og vi har en 8 timers køretur. Easy. Nu siger jeg easy. Det kommer sikkert til at fortryde det her. Det kommer sikkert til at blive totalt nederen. Men vi skal til Le France. Altså perlen af love affairs, ikke? Utroskabens pedestal, ikke? Stedet hvor at... Det er jo sådan, men det er jo der, hvor du sådan får din kæreste. Ja, og vi skal lige se byen. Vi har lige et par dage derovre, og skal vi hjem. Så er vi 200 km fra Paris! Hej. Der er ikke nogen striber. Der er ikke en skide stribe. Der er ikke en eneste stribe på den her vej. Der er ingen striber her.
Prøv at se, ingen striber jo. Hvordan fanden kan man lave en vej i en travl by uden striber? Hvad sker der? Hvad er det klamt? Tak skal du have. Fuck fix, ja. Du kan få noget mærke. Du gør sådan her, som Husum gør. I will not bow down. Keep putting me off, I'm not gonna change my mind. Your head's thrown forward.